er så Malte. Osten, der er så nem at gå til. Men nu vil I vel også vide, hvorfor den smager så godt. Forestil jer, at det her er en af de mange køer, der bor ude på landet. Et andet sted ligger mejeriet. Det er mig, der er mejerist. Ja, også. Mejeristerne får hver dag frisk mælk. Tak for mælken. Og sådan går det til, at osteelskere kan nyde den gode Malte. Ja, både som skæreost og i skiver. I den smag, du bedst kan lide. Kom så, Benny, vi er travlt. Skriver du, Benny? Hva? Det er da løv. En kviktank. Der kommer en bil. Der kommer en bil. Nu tager det kort, dreng. Nu tager det kort, dreng. Han tanker. Nu er han færdig. Nu er han færdig. Du kører. Nu kører. Nej, stop, stop, tyv! Hvad laver du, Benny? Jamen, han kørte det uden at betale. Nej, Benny. Hos Q8 kan du vælge at betale benzin direkte ved kviktanken. Kom ind og se nærmere og vind en tankfuld benzin. Sådan en kviktank skal vi også have, Benny. Skal jeg så se ind i den der boks og tage mod betaling? I should have had this lipstick on Evita. Max Factors nye Stay Put Lip Color bliver, hvor den skal. Du kan røre ved dine læber. Du kan kysse. Du kan drikke. Den bliver bare, hvor den skal. It's virtually touchproof. We've proved it. New Stay Put Lip Color from Max Factor. The makeup of makeup artists. Nu i 10 nye, moderigtige farver fra Max Factor. Undskyld. Can I use the telephone? Telefon, Graham! Telefon. Telefon? Telefon? Rosita! Tak, så skal der være festet. Så slår jeg, Mikko. Hold da kæft. Hold kæft, mand. Der kører kort til den der. Thank you very much. Yes, Tele Danmark. Yes. Få dit eget Tele Danmark-kort, så kan du ringe billigt hjem fra telefoner verden over og vente med at betale, til du kommer hjem. Hvis du tror, du kan snyde mig, din avokat, så skal der være mindst der tidligere op med. Ring nu på 80 30 40 00, så får du Tele Danmark-kortet helt gratis. 90'ernes store svenske artist Eric Gard. De 16 største hits på én CD. Eric Gard, Greatest Hits. Hvert græsstrå har sin egen dugperle. Lad det vende tilbage til naturen. Lad selvkørende gænge plæneklipper snitte græsset fint. Køb den i Råd og Dåd Byggecenter. En god start. At blive topmodel er hårdt mod håret. Vi hos Elite Model Look anbefaler derfor Pantene System. Vi mener ikke, der findes noget bedre for håret. Pantene shampoo, balsam og hårkur med provitamin B5. En skræddersyet løsning for hår, som ser sundt ud. Pantene System anbefales af Elite Model Look for sundt og glansfuldt hår. Volkswagen har bedt mig forklare, hvor godt en transporter kører, for det har naturligvis sin forklaring. Det er noget med tværstillede svingarme og triangler og turbodieseler. Jeg skal komme efter, der skal jeg. Det er ret indviklet, men så var det jo altså, vores fotograf, han fik den her idé. Ja, det er meget smart, ikke? Ja, det er, fordi han selv har en transporter. Han hedder Svend, altså fotografen. Vi er familie. Ja, familie, det er langt ude, men altså, hans yngste søster er sådan set gift med min fasters første mand, som var, altså, som var min onkel. Ja, det var han faktisk. Så er vi måske alligevel lidt tættere. Nej, det er ligegyldigt jo. Men sådan her kører den i hvert fald. Også lige præcis. Er det ikke rigtigt, Svend? Svend? Det er da kun bilen, der bliver bredt, ikke? Buongiorno, chi parla? Mamma, stai bene! Tryk 1001 og ring billigt til udlandet. Ring 80 90 0909 for gratis tilmelding. 1001, ring langt billigere. Det er godt at tilføre huden fugt. Men at tilføre fugt for at holde den ung, det er nyt. L'Oréal har skabt Futur E med rent E-vitamin, så huden føles ung. Din hud fugtes perfekt og bliver mere glat. Den virker yngre. Plenitude Futur E for L'Oréal. L'Oréal? Fordi jeg fortjener det.
Danske forældre arbejder mere og mere. Sådan er det jo, det der med, at man har købt hus og bil og sådan noget, inden man får børn, og så er man rimelig økonomisk bundet, ikke? Danske børn tilbringer i gennemsnit op mod 8 timer om dagen i institution. Mange er der både 9 og 10 timer. Nogle gange så synes jeg, man kan sammenligne det lidt med burhøns. Tæt på danske forældre og deres børn. Nu er det bare lagt i faste rammer, og så er det sådan resten af hendes liv, hvor hun er 15 måneder gammel. Venter på far, venter på mor. Tirsdag kl. 20. Når Berleburgs prinsesse Alexandra gifter sig med sin grev Jefferson lørdag den 6. juni, kan de følge begivenhederne i Gråsten her på TV2. Også i dagene op til kan de møde familien i flere programmer. Det første om brudens mor, prinsesse Benedikte. Prinsessen fra Berleburg, onsdag kl. 20. Oplev Seychellerne i selskab med Flemming Jensen. Dykker jeg jo ikke helt så langt ned, som Bent gør, fordi jeg snor. Så taber den en nød ned i havet. Plum, så flyver nøden. Tag til Seychellerne med Jensen Rejser torsdag 20.00 her på TV2. TV2 og IHI Rejseforsikring præsenterer Jensen Rejser. Nu skal vi se håndboldkunst på banen i Odense Idrætshal. Guldpigerne og en række udenlandske stjerner giver opvisning i boldleg mod GOG. Velkommen til håndboldshow med Drømmehold.